Velkommen til Serenity Cupcakes. Jeg hedder Mariam, og det er mig, der er butiksindehaver. Jeg åbnede butikken sidste år i august 2011, og lige siden da har min hverdag været fyldt med cupcakes. Konceptet bag Serenity Cupcakes er, at det skal være det her hyggelige cupcakested, hvor du kommer ind og kan slappe af og få en lækker cupcake og nyde en kop kaffe. Jeg starter som regel tidligere om morgenen med at bage kagerne ude i mit køkken, som ligger her bagved. Og så, når jeg har bagt alle kagerne, så rykker jeg herind i butikken, hvor jeg froster og pynter kagerne. Altså, jeg går aldrig på kompromis med hverken ingredienser eller kvaliteten, så jeg går meget op i, at det er friske råvarer, der er i cupcakesene. En af de cupcakes, som faktisk er mest populære hos os, det er vores Oreo cupcake. Og den er lavet på rigtig lækker Valrhona kakaopulver, og selvfølgelig med lurpak smør. Det, der er hemmeligheden bag Oreo-kagen, det er, at inde i midten af kagen, der gemmer der sig den her lækre Oreo, som folk er helt vilde med. Og det er jo både børn og voksne, der elsker den kage. Her i Serenity der har vi to forskellige slags frostings. Vi har en frosting, der er lavet på cream cheese, og så har vi en, der er lavet på meringues. Det, jeg synes, der er mest fantastisk, det er, når man skal froste dem. Jeg elsker at stå og dekorere og putte glimmer på og fine sprinkles. Det er noget af det, jeg elsker allermest. Det er der, hvor jeg ligesom føler, at jeg lever mig ind i den her eventyrverden. Og det synes jeg er helt fantastisk. At noget, som egentlig er spiseligt, kan blive så fint og smukt at se på.